Hej du, og hjertelig velkommen til den her video. Vejret er lidt funky i dag, og jeg bruger naturligt lys, det kan jeg bedst lide. Så jeg er ked af, hvis jeg lige pludselig ikke er i fokus. Det håber jeg virkelig, at jeg er, og at I kan leve med, hvis jeg lige pludselig ryger lidt ud af fokus. Men det vi skal i dag, det er, at vi skal lave en gør dig klar med mig. Jeg sidder her og har ikke noget makeup på, så det er det, vi skal lave sammen. Jeg har spurgt jer inde på min Instagram, om I kunne tænke jer at stille mig nogle spørgsmål, for ligesom at lære mig lidt at kende. Nu er jeg jo stadigvæk ret ny på YouTube, så jeg tænkte, at det kunne være lidt hyggeligt, at I kunne lære mig lidt bedre at kende ved, at jeg svarer på jeres spørgsmål, mens jeg sidder her og gør mig klar. Og det er sådan en rigtig kold og grå efterårsdag i dag, så jeg fryser bare helt vildt. Så jeg lavede mig en kæmpe stor varm kop kaffe, som jeg lige kan sidde og varme mig lidt på, fordi jeg fryser helt vildt. Og sidste disclaimer, hvis der er noget, der larmer udenfor, så er det fordi, der er en masse vejarbejde og byggeri ude foran mit vindue, så der larmer helt vildt. Så I'm so sorry, hvis der er lidt baggrundsstøj. Men jeg tænker bare, at jeg vil finde de spørgsmål, I har stillet, og så skal vi bare tage at komme i gang. Der er flere af jer, der har spurgt ind til alt det her med flytning, og om jeg er glad for at bo i Aalborg, og hvordan flytningen den er gået. Så jeg tænker, at vi lige kan starte med at snakke lidt omkring min flytning. Jeg har nu boet i Aalborg i 2 måneders tid nu. Jeg flyttede ind i august, og i dag er det 3. oktober, så jeg har boet her et par måneder nu, og jeg er mega glad for at være her. Flytningen er gået rigtig godt. Jeg har taget det meget stille og roligt. Jeg har ikke ville stresse med nogen ting, netop fordi jeg vidste, at det hele det ville blive nyt, og det ville blive noget af en omvæltning at skulle flytte hjemmefra. Så sådan nogle ting som at komme ordentligt på plads i lejligheden, det tager det stille og roligt med. Altså jeg har først lige i den her uge fået gardiner op. Så det er sådan der, vi er her. Så overordnet set, så føler jeg faktisk, at det går super godt med flytningen. Og jeg har vendet mig til at være i Aalborg. Jeg lærer Aalborg at kende mere og mere for hver dag, der går. Jeg har aldrig kendt Aalborg, før jeg ligesom flyttede hertil. Altså jeg kendte jo godt byen, men jeg har aldrig rigtig sådan været her. Så det der med at finde rundt og sådan noget, det kommer lige så stille hen ad vejen. Men det er en meget hyggelig by, og jeg synes, at den har super meget charme, den her by. Jeg kan super godt lide at være her. Det var faktisk ikke det her, jeg skulle på endnu. Ja, det går nok. Og mens vi lige stadigvæk er ved flytningen, så er der også en, der har spurgt mig om et godt råd til at holde humøret oppe, når man ligesom er flyttet hjemmefra. Og altså, jeg vil sige, tag det stille og roligt. Alt det skal nok komme, alt det skal nok gå. Nu ved jeg ikke, om du skal bo alene, eller om du har nogen at bo sammen med. Det har gjort rigtig meget for mig, at jeg ligesom har nogen at bo sammen med, så jeg har nogen at komme hjem til hver dag. Jeg tror, det ville være sværere for mig at flytte hjemmefra, hvis jeg vidste, at jeg skulle bo alene. Men jeg er i hvert fald super taknemmelig for at have min roomie, som jeg kan komme hjem til, sådan at jeg ved, at der er noget liv i lejligheden. Og det der med, at man har nogen at dele det hele med. En af mine roomies har boet ude før, men den anden af mine roomies, hun har ikke prøvet at bo ude før. Der havde vi jo ligesom hinanden at kunne relatere til, og så havde vi den anden roomie, som havde boet ud før, og ligesom kunne støtte sig op af, og han havde nogle gode råd, og vidste lidt mere, hvordan proceduren den foregik. Så det var i hvert fald rigtig dejligt. Men ellers så tror jeg bare, at mit råd det ville være, at sørg for, at du har nogen, du kan dele det med, dine frustrationer, og dine opture, og dine nedture, og nogen, du kan spørge til råd, hvis du har nogle spørgsmål. Nu har jeg lidt hår. Ja, så virkelig have en, du kan dele din rejse med, om det er en ven, som allerede har prøvet at være flyttet hjemmefra, eller dine forældre, hvis du snakker godt med dem, eller en søskende. Hør nogen at dele rejsen med, og så bare tag det, som det kommer. Virkelig, du har ikke travlt. Og det gør ikke noget, at ens lejlighed har lidt indflyttercharme, at der er lidt rod histe her, og at man ikke rigtig er kommet ordentligt på plads, og at det skal nok komme. Det tror jeg nok vil være mit bedste råd. Ej, et råd, jeg faktisk også godt vil give til alle, som flytter hjemmefra. Jeg har været super træt i starten af, at jeg har boet her. Der var en kæmpe omvæltning at starte ude i Bilka og ude i Matas, og alt er nyt. Det er nye by, det er nye lejlighed, det nye indtryk, nye gader, nye navne, alt er nyt. Alt er virkelig nyt, så derfor så har det virkelig været uoverskueligt for mig at skulle lave ting, når jeg kommer hjem, når jeg har fået fri, så jeg slet ikke har haft overskud til at være sammen med venner, så jeg har faktisk været lidt halv ensom i den periode, jeg har boet her indtil videre, altså udover at jeg har selvfølgelig haft mine roomies. Så jeg vil sige, hvis du er træt og ikke orker noget som helst, så lad være med at slå dig selv oven i hovedet. Giv dig selv den tid, du har brug for. Du skal nok få mere overskud i hverdagen på et eller andet tidspunkt, og så kommer det. Er I snart færdige? Jeg kan mærke, at det er først nu, efter jeg har boet her i 2 måneder, at jeg lige så stille begynder at få overskud til at kunne være social og lave aftaler med folk. For det er bare en proces, og det er helt okay. Og det har jeg også skulle sige til mig selv, at det er en proces, og det er helt okay, at ting de tager tid. Og at man ikke kan alt det, man gerne vil, lige med det samme. Så er der også nogen, der spørger ind til uddannelse og studie. Om jeg har en uddannelse, og hvilken uddannelse jeg godt kunne tænke mig at tage.
Det er det faktisk noget, jeg godt kunne tænke mig at snakke om i en anden video på et andet tidspunkt. Men jeg kan godt lige hurtigt snakke lidt om det. Jeg har ikke nogen uddannelse. Jeg har en gymnasiel uddannelse. Tæller det? Det ved jeg ikke. Jeg har en studentereksamen. Jeg har gået på handelsgymnasie, HHX. Og der blev jeg student i 2021. Og jeg er nu i gang med det, som folk ville kalde mit andet sabbatår. Jeg kan slet ikke fordrage ordet sabbatår. Fordi... jeg føler, at ordet sabbatår har lidt sådan et pauseårsklang. Og det er lidt sådan noget, man bare har i den periode fra, at man er stoppet fra gym, til at man skal starte på en anden uddannelse som universitetet eller sådan noget. Og det er altså ikke alle, der gerne vil det. Jeg har ikke nogen planer om at skal tage en uddannelse. I hvert fald ikke lige foreløbig. Jeg får også jævnligt beskeder fra jer om, at I ikke ved, hvilken uddannelse I skal tage, og at I faktisk overhovedet ikke har lyst til at tage en uddannelse, men I føler pres fra samfundet til at skulle tage en uddannelse. Og jeg forstår jer 100%, for jeg har det på samme måde. Heldigvis så har jeg nogle forældre, som altid har støttet meget op om, at du kan altid tage en uddannelse. Har du noget, du drømmer om, så gå efter det. Du kan altid læse. Du behøver ikke at skal læse alt. Nu. Det er nu, jeg er ung. Det er nu, jeg har alle mulige muligheder. Det er nu, jeg virkelig bare skal kaste mig ud i livet og hygge mig. Og det er jeg så taknemmelig for jeg ved, at der er så mange derude, som ikke har den samme opbakning for deres forældre. Og hvis jeg skal være ærlig, så da jeg gik på gym, så var jeg ufattelig stræber. Og det er sådan lidt noget underligt noget at sidde og sige, føler jeg, fordi det er sådan, det er lidt, det er der ikke så mange, der bare siger. Men jeg var altså mega stræber, og jeg var meget perfektionistisk, og det gjorde bare, at jeg havde mega svært ved at nyde at gå på gym, fordi det hele, det handlede om, at jeg skulle have gode karakterer. Jeg havde sådan en følelse af, at jeg skulle bare være den bedste, og det synes jeg virkelig var træls. Men det er også noget, jeg har snakket om i en anden video, der hedder, når plan A ikke lykkes. Så hvis ikke du har set den, så vil jeg anbefale dig at hoppe ind og se den. Så det korte og det lange er, at jeg kan slet ikke overskue at skulle starte på en uddannelse nu, fordi jeg ved bare, at jeg vil blive totalt dræber, og det kan jeg slet ikke magte. Og det er heller ikke noget, jeg har lyst til, fordi alle de ting, jeg har lyst til, det behøver du ikke en uddannelse for. Jeg kunne godt tænke mig at være selvstændig, jeg kunne godt tænke mig at gå mere dybt med sociale medier, jeg kunne godt tænke mig alt muligt. Altså jeg elsker markedsføring, og jeg elsker salg, så alt det her, det er ikke rigtig noget, du behøver en uddannelse for. Du skal bare have erfaring, og du skal have netværk. Og det er det, jeg er gået i gang med nu. Jeg er gået i gang med at komme ud på arbejdsmarkedet. Okay, bilka, det er nok mest bare penge i kassen. Men mit arbejde i Matas for eksempel, der øver jeg mig i at sælge, og jeg kan helt vildt godt lide de produkter, der er i Matas. Jeg vil gerne arbejde mere med sådan nogle produkter i fremtiden, så det at få et godt kendskab til en masse forskellige produkter og få noget netværk, det er ligesom det, jeg gerne vil. Jeg vil gerne build my way up, i stedet for at læse my way up. Jeg håber, det giver mening, og jeg håber, at hvis du har det ligesom mig, at det her det ligesom kan være et opløftende ord til dig, som sidder derude og gerne vil alt muligt kreativt, eller gerne bare vil ud og have erfaring og netværk, eller bare ikke vil læse. At det her så kan være en opmuntring til dig til at gøre det samme, eller bare gøre det, som du brænder for, fordi ja, det skal vi ikke snakke mere om nu, fordi det er noget, jeg er meget passioneret omkring. Det er noget, vi laver en helt separat video om, tænker jeg, i fremtiden. Så I må endelig gerne give videoen et like, hvis I godt kunne tænke det, eller lige skrive en kommentar ned under, hvor I fortæller, om I godt kunne tænke sådan en slags video, så vil jeg elske at lave det til jer, hvor jeg snakker totalt om alt det her med sabbatår, og med uddannelse, og med pres, og med alt det der. Jeg tror, vi går videre til næste spørgsmål nu. Så er der også nogen, der har spurgt om, hvorfor jeg har valgt at starte på YouTube. Og det er et virkelig godt spørgsmål. Jeg har faktisk altid haft en drøm om at lave YouTube. Jeg har altså set meget YouTube selv. En gang der så jeg så meget YouTube, at mine forældre gav mig forbud imod at se YouTube. Jeg så rigtig meget beauty YouTube, altså makeup videoer, fordi makeup er en af mine kæmpe store passioner. Jeg elskede bare at bruge al min tid på at lære nye tips og tricks og bruge alle mine penge på makeup og prøve nye produkter af. Altså det var virkelig alt, hvad jeg brugte min tid på. Altså jeg var sådan noget 10-12 år gammel. Og jeg kan bare huske, at jeg drømte så meget om at have min egen YouTube-kanal, hvor jeg selv kunne filme hauls og make-up looks og alt sådan noget. Jeg synes, det var det fedeste. Så jeg kan huske, at i konfirmationsgave ville jeg helt vildt gerne ønske mig et kamera, så jeg kunne starte på YouTube. Heldigvis fik jeg ikke et kamera, og heldigvis startede jeg ikke på YouTube. Fordi det tror jeg havde været lidt cringe, hvis jeg var startet på YouTube dengang. Men jeg turde ikke dengang. Så det er altid lidt en drøm, jeg har haft. Men så, da jeg startede på min højskole, så voksede den her lyst til bare at starte på YouTube. Og jeg har bare gennemgået en kæmpe stor udvikling det seneste år på højskolen, som jeg følte, at jeg skulle dele ud af. Og som jeg følte, at der var nogen, der kunne drage inspiration fra, og at jeg ligesom på en eller anden måde kunne hjælpe andre ved at være autentisk. Jeg vil gerne bidrage med noget ærlighed og noget autenticitet og noget kærlighed.
Jeg vil virkelig bare gerne bidrage med noget kærlighed. Og jeg havde bare nogle oplevelser på højskolen, hvor jeg virkelig bare var sådan, okay, jeg skal starte på YouTube. Og jeg føler, jeg har lidt nogle andre værdier end mange andre YouTuber. Jeg vil hellere slå et slag for, at du skal bruge dine ting igen og igen, og at du skal tænke dig om, før du køber noget, og at du ikke behøver at gå ud og bruge en hel masse penge på en helt ny garderobe for at være mega stylish eller være med på moden. Så jeg kunne godt tænke mig at lave nogle videoer med noget dybde. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men det korte og det lange er, jeg har bare endelig tur at tage springet nu. Og jeg vil gerne slå et slag for, at man bare skal kaste ud i de ting, som man gerne vil, i stedet for bare hele tiden at skal passe ind i normen og ikke ture at skille sig ud. Og det er lidt svært at slå et slag for, at man bare skal ture at kaste ud i de ting, man gerne vil, hvis ikke jeg selv gør det. Så det her med, at jeg startede på YouTube, det er et eksempel på, at jeg har ture at kaste mig ud i noget, som jeg aldrig har ture. Fordi jeg har været bange for, hvad folk ville tænke om mig. Så det er også det, at jeg bare vil opfordre dig til, at du skal gøre det, du har lyst til, uden at være bange for, hvad folk tænker om dig. Eller siger om dig. Ja. Så banker de altså bare løs derop. Så har jeg også fået nogle spørgsmål på tro. Hvordan jeg blev kristen. Hvilken rolle Gud spiller i mit liv. Og hvordan hele min trosrejse den er startet. Så det tænker jeg også, vi kan snakke lidt om. Jeg er ikke selv opvokset i en kristen familie. Eller min mor og hendes side af familien er kristen. Men min far og min fars side af familien er ikke kristne. At i hvert fald, hvad jeg lige ved af. Mine forældre, de var rigtig enige om, at da min søster og jeg, vi skulle opdrages, at vi ikke skulle have nogen tro eller religion trukket ned over hovedet på os. Så det er noget, vi selv har skulle bestemme. Så det vil sige, at jeg er ikke barnedøbt. Jeg blev døbt, da jeg var 12 år gammel, fordi det var noget, jeg selv skulle vælge. Og jeg vil sige, at min storesøster er rimelig meget grunden til, at jeg er kristen. Jeg har altid set mig selv som værende kristen. Jeg har altid sagt, at jeg var kristen, men jeg har aldrig rigtig haft den der personlige relation med Gud. I hvert fald ikke før jeg blev lidt ældre. Jeg kan huske, da jeg var omkring de der 12 år gammel, så tænkte jeg, okay, jeg tror på Gud, jeg vil gerne døbes, også fordi jeg også gerne konfirmeres, og så skal jeg ligesom døbes, før jeg kan blive konfirmeret. Da jeg gik i sådan noget 6., 7., 8. klasse, der begyndte min søster at komme ud i en frikirke i Thisted, som hedder Thisted Pinsekirke. Og hun sagde, Sofie, du skal med herud. Jeg blev leder i den her ungdomsklub for teenager ude i kirken, og jeg tror bare virkelig, du vil elske at komme herude, så please kom med herud. Og jeg tænkte bare, skal jeg i kirke om onsdagen? Aldrig i livet. Men jeg prøvede at komme med derud, og det var for fedt, fordi jeg kunne bare mærke, her bliver jeg taget imod lige præcis som den jeg er. Jeg kan mærke, der er en ro her, som jeg ikke kan finde andre steder. Jeg var virkelig forvirret, fordi det var en kirke, men det lignede ikke en kirke. Det lignede et forsamlingshus, men så stod der bare Pinsekirken med store bogstaver på den. Og så da jeg kom ind i kirken, så blev jeg bare endnu mere forvirret, fordi der var ikke nogen døbefond, der var ikke noget orgel, der var en scene, og der var stole, og der var elgitar, og der var trommer og sådan noget. Men det er så fordi, jeg har fundet ud af, at der er forskel på frikirker og folkekirker. Min personlige tro og min personlige relation med Gud, den startede ligesom, da jeg begyndte at komme ud i en frikirke. Men så da jeg stoppede på efterskole, så kom jeg hjem og skulle starte på gym, og så kom der var ligesom corona og lockdown, og jeg sad derhjemme og tænkte, okay, nu ved jeg ikke, hvor længe jeg skal sidde herhjemme, så kan jeg lige så godt bruge tiden på noget fornuftigt. Så tænkte jeg, okay, ham der er Gud der, ham vil jeg gerne prøve at lære lidt bedre at kende. Findes han eller findes han ikke? Også fordi jeg var et sted i mit liv, hvor jeg ikke rigtig var så glad og lykkelig. I den her periode under lockdown, hvor jeg gerne ville lære Gud bedre at kende og prøve at læse med i Bibelen og lytte til noget kristen musik og sådan noget, der kunne jeg bare mærke, at han viste mig en masse ting, som jeg ligesom skulle få styr på i mit liv. Og han satte ligesom en masse processer i gang hos mig. Men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle få styr på dem, så jeg var bare sådan, okay Gud, jeg ved ikke, hvordan jeg skal håndtere de her ting. Kan du ikke bare hjælpe mig, og kan du ikke bare gøre det for mig? Og der mærkede jeg virkelig, at han greb ind, og at han hjalp mig. Og det var virkelig her i lockdown, at min personlige relation med Gud, den virkelig tog fart. Og så da jeg stoppede på gym, så vidste jeg ikke helt, hvad det var, jeg skulle. Jeg havde nogle ting, jeg gerne ville, men jeg følte ikke rigtigt, at det føles rigtigt. Og så tror jeg, at jeg snakkede med min søster, og hun sagde, at Sofie, jeg synes, du skal starte på Maja Højskole, som er en kristen højskole. Og jeg tænkte, det skal jeg i hvert fald ikke. Det har jeg overhovedet ikke tid eller lyst til. Og så endte det med at blive et år, og det var det bedste år i mit liv, og jeg har aldrig gennemgået så stor en udvikling i mit liv, som jeg gjorde det år. Jeg har lært Gud at kende på en helt ny måde. Han er blevet totalt en del af min hverdag. Hver dag. Når jeg er i Guds nærvær, så mærker jeg bare en helt anden ro, som jeg ikke kan få andre steder. Nu er Gud bare min bedste ven. Og jeg har virkelig haft så mange oplevelser med Gud på højskolen, at jeg bare sådan, okay, der er ikke nogen tvivl. Altså, der er no way, han ikke findes. Ja, så det er egentlig min tros historie og min tros rejse. Så hvis vi lige skal gå videre til næste spørgsmål, så er der også en, der spørger, hvordan mig og min kæreste har mødt hinanden. Og til jer, der ikke ved det, så har jeg en kæreste, han hedder Morten, og vi mødte faktisk hinanden ude i
Pinsekirken i Thisted. Og vi gik faktisk på samme gym, men vi snakkede ikke sammen. Men vi gik ude i den samme ungdomsklub ude i kirken, da vi gik på gymnasiet. Der mødte jeg egentlig bare Morten ude i kirken. Vi begyndte at snakke sammen ret kort tid efter, at jeg havde slået op med min anden kæreste. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at det er Gud, der har ledt Morten ind i mit liv. Morten og jeg, vi har faktisk en virkelig nuttet love story, hvis jeg selv skal sige det. Jeg ved ikke, om det er noget, I har lyst til at høre om hele den historie, for den er faktisk lidt lang. Men den er i hvert fald virkelig nuttet, synes jeg selv. Så hvis jeg bare lige hurtigt skal forklare det, så følte jeg, at efter at min ekskæreste og jeg havde slået op, at jeg ligesom skulle sige det ude i den her ungdomsklub. Ikke fordi jeg skulle være sådan, hey gutter, nu er jeg single, men være sådan, okay, Gud var der virkelig for mig igennem den her tid, og hvis du går og dealer med noget, så læg det over i Guds hænder, fordi så vil han være der for dig. Og den aften, det var så første aften, jeg snakkede med Morten. Det her, det skete i start maj i 2021, må det være. Og så var vi bare sammen hele sommeren, og vi var sammen, altså konstant. Hvis ikke vi var sammen, så skrev vi sammen. Vi blev bare sindssygt gode venner, og han kunne godt lide mig, men jeg var overhovedet ikke, altså jeg tænkte overhovedet ikke i de baner, fordi jeg var totalt blind, fordi jeg lige var kommet ud af et forhold, og jeg tænkte, jeg skal aldrig nogensinde have en kæreste igen. Der skal i hvert fald gå 1000 år, nu skal jeg bare være mig. Så jeg troede jo ligesom bare, at Morten og jeg, vi bare var bedste venner. Og så lige pludselig en dag, så gik det bare op for mig, okay, jeg er vanvittigt forelsket i dig, lad os være kærester. Og så spurgte han mig, om vi skulle være kærester, og så har vi været kærester siden da. Vi blev kærester i august 2021, og vi har det bedre end nogensinde. Vi har det helt fantastisk. Vi har det bare virkelig godt, og han er bare dejlig, og han er the one, og han er bare min bedste ven, og jeg er meget taknemmelig for, at Gud ligesom har ledt Morten ind i mit liv. Nu kan jeg lige se, at mit kamera, det er ved at blive lidt overophævet. Jeg ved ikke lige hvorfor. Så jeg tror lige, vi giver kameraet pause, og så lægger jeg lige mascara, og så vender jeg lige tilbage. Nu har kameraet lige fået lov til at få en lille pause, og jeg har fået puttet første lag mascara på, og ny yndlingsmascara nærmest, vil jeg sige. Det er bare en random fra Gosh. Den hedder Catchy Eyes Waterproof Mascara. Kæmpe anbefaling. Ikke reklame, ingenting. Bare kæmpe anbefaling. Altså prøv lige at se mine øjenvipper. Jeg har kun puttet et lag på. Ej, altså jeg synes det er crazy. Det er kun et lag, og den er bare mega billig, for den er bare for Gosh. Så har den sådan en her rigtig hård gummibørste. Jeg tror faktisk, vi er ved at være ved vejs ende med spørgsmålene. Der er en, der spørger, hvilket make-up-produkt kan du bedst lide at bruge? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan godt lide alt. Jeg kan virkelig godt lide det mascara, det kan gøre. Altså det kan virkelig åbne dine øjne rigtig meget og drage en masse attention til dine øjenvipper og bare dine øjne generelt. Og det kan jeg super godt lide. Så jeg tror måske enten jeg vil sige mascara, eller så tror jeg vil sige bronzer, fordi det kan bare give så meget liv til dit ansigt. Altså, jeg synes altid, at jeg ligner et spøgelse, når jeg lige er vågnet og ikke har noget makeup på. Og så lige så snart, at jeg har fået bare en smule bronzer på, så synes jeg, at jeg ser meget mere frisk ud. Så jeg tror, at jeg vil sige mascara og bronzer. Og lige pt, der er jeg jo så blevet rigtig glad for den her mascara fra Gosh. Og af bronzer, der er min yndlingsbronzer lige pt. En fra Sway. Pis. Jeg tager lige min mascara på gulvet. Nå. Super. Min yndlingsbronzer lige pt, det er den her fra Sway. Den er i farven 01 Light, og den er bare virkelig god til min blege hud. Så hvis du er en blegefis ligesom mig, og gerne vil have en god bronzer, så kan jeg klart anbefale den her fra Sway. Måske jeg skulle sige reklame nu, før jeg har fået den her i gave. I don't know. Den er i hvert fald kæmpe anbefaling. Så blev jeg færdig med min makeup, og jeg fik svaret lidt på jeres spørgsmål. Jeg håber, I nåede så med, og jeg håber, I synes, det var hyggeligt at følge med, og at I fik svar på nogle af de spørgsmål, I havde. Hvis I har nogle andre spørgsmål, som I altid gerne skriver dem nedenunder, så vil jeg gøre mit bedste for at svare på dem. Jeg har faktisk ikke så mange planer i dag. Jeg tror bare, jeg skal bruge resten af dagen på at redigere den her video, så den kan komme op til jer på søndag. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Hvis du har set med hertil, så må du meget gerne gå ned og skrive kaffe, fordi jeg sidder her og drikker min kaffe. Jeg vil i hvert fald bare takke dig for, at du har set med hertil. Det betyder sindssygt meget for mig. Og så håber jeg bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Vi ses på næste søndag, hvor næste video kommer op. Tusind tak for dig, og husk, at du er helt fantastisk, og du er smuk, og du er dejlig, og du er sød, og du er helt perfekt, som du er. Og jeg er kæmpe fan af dig. Kan du have det mega godt.